Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag vil jeg vise jer, hvordan man får gratis spil på PlayStation 4. Det gør jeg op på PlayStation Store, og derefter så please vent, og så går jeg over den, der hedder spil. Så kan man have demo. Og herefter så kommer jeg ind her. Så der er jo spil, du kan vælge her. Så kan du bare gå ind her, og så kan du på spil for eksempel. Loader den lige. Men det er meningen, at vi skal have et spil. Og det lige loader, men det er meget. Skal I have et spil, og så det gør det, når jeg downloader spillet, så går jeg op på den, der hedder notifications, og det er så kryds, så går jeg op på den, der hedder downloads, og så finder jeg for eksempel det spil, jeg skal downloade lige nu, og så har jeg allerede gjort det, så går jeg ned her, og så trykker jeg options på jeres controller, og så kommer man også ind der, og så trykker jeg slet, der står bare play, og så går jeg ud. Og så går jeg over på bibliotek herover, og derefter så klikker jeg i alle, og så går man ned til spil, der er noget, så er det bare, så hvis man kan godt spille. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så må I meget gerne smide et like, og subscribe til min kanal. Så tak fordi I så med. Hej hej.